I dag skal vi kigge på en opstilling med en diode. Nærmere bestemt er der tale om en zener-diode, hvor det om zener-dioden oplyses, at spændingen er på 6,6 volt, vel at mærke den spænding, der får den til at lede i spærreretningen. Jeg har monteret zener-dioden her på vores almindelige øvelsesprint på den plads, hvor der plejer at sidde en almindelig diode. Og så har jeg opbygget en opstilling, hvor vi har to ganske almindelige multimeter. Det ene multimeter, det er det, vi ser herover, det med de to gule ledninger. Det måler spændingen over dioden, altså den, vi i daglig tale kalder for VD. Det andet multimeter, det er opstillet på den måde, at strømmen, der kommer fra den strømkilde, som vi skal bruge, eller den spændingskilde, som vi skal bruge, løber ind igennem multimeteret, og det måler altså dermed direkte strømmen i milliampere. Og det, jeg har gjort lige nu, det er, at jeg har slukket for spændingskilden, således at vi kan se, at der er ikke nogen spænding over dioden, og der løber heller ikke nogen strøm igennem dioden. Og det, jeg vil vise i den her lille video, det er, hvordan vi måler direkte det, vi kalder diodens karakteristik. Det er også det, vi gjorde på tavlen på tavlebilledet 6b i lektion 20. Det, jeg vil prøve først, det er, at jeg vil stille og roligt skrue op for spændingskilden. Og vi kan se, at spændingen vokser stille og roligt. Vi er nu oppe på omkring 120 millivolt. Der går stadigvæk ikke nogen strøm i kredsløbet, så det vil sige, at al den spænding, som spændingskilden giver, lægger sig altså over dioden, og der kommer ikke noget spændingsfald over modstanden i det, at 0 gange 1 kilo ohm, det giver selvfølgelig 0. Så vi kan se, at hvis jeg fortsætter med at skrue op for spændingskilden, så er det spændingen over dioden, som vokser, imens at strømmen bliver stående klippefast på 0,0. Nu husker vi, at for en almindelig diode, og det gælder også zener-dioder, hvis man forspænder dem i lederetningen, så skal der et sted mellem 0,6 og 0,7 volt til, at de begynder at lede. Så vi er altså ved at være i nærheden af der, hvor vi kunne forestille os, at dioden begynder at lede. Og ganske rigtigt, her ser vi den første indikation. Da vi kommer til 0,56 volt, får vi en lille bitte strøm på bare 10 milliampere til at gå, men vi kan se, at når jeg gradvist øger spændingen nu, så vokser strømmen voldsomt, imens spændingen næsten fast bliver liggende på cirka 0,65 volt. Og vi kan se, at skruer jeg yderligere op for spændingen, er det meget lidt ekstra spænding, der kommer over dioden, hvor vi kan se, at til gengæld så vokser strømmen i kredsløbet, altså dermed også strømmen igennem dioden, den fortsætter med at vokse. Og hvis vi lige laver et lille kunstgreb, så kan vi fordoble spændingen på spændingskilden, så det har vi gjort her. Og vi kan se, at selvom jeg nu er helt op på en spænding på over 12 volt fra spændingskilden, så har vi stadigvæk kun cirka de her 0,7 volt liggende over dioden, og til gengæld får vi en stor kraftig strøm på hele 11,4 milliampere til at løbe i kredsløbet. Vi skifter lige tilbage igen til den mindre kraftige strøm og en spænding, der begrænser sig til cirka 3 volt. Og vi kan skrue ned igen, så vi kommer tilbage til nulpunktet. Lad os nu prøve at undersøge, hvad der sker med den her zener-diode, hvis vi forspænder den i spærreretningen. Ja, hvis det var en almindelig diode, så ville det ikke være særlig forudsigeligt, hvornår den vil begynde at lede, og det kunne være ved rigtig mange volt. Men her for den her zener-diode, der forventer vi altså, at vi skal ned til cirka minus 6,6 volt, for der kommer til at ske noget. Så lad os prøve at skrue på spændingen, så vi gør den mere og mere negativ. Nu er vi på cirka minus 1 volt. Der går stadig ikke strøm i kredsløbet. Vi fortsætter til minus 2 volt. Der går fortsat ikke strøm i kredsløbet. Minus 3. Minus 4. Minus 5. Nu er vi på minus 6 volt. Der er stadigvæk ikke tegn på, at der går strøm i kredsløbet. Men lad os nu forsigtigt nærme os den oplyste spænding på minus 6,6 volt. Og vi begynder at se, at nu går der ganske rigtigt en lille negativ strøm i kredsløbet. Nu ligger vi også på minus 6,57 volt. Og vi kan se,
præcis samme reaktion som før. Når vi har nået knæspændingen, så vokser strømmen op, men spændingen ligger næsten fuldstændig stabilt. Og vi kan se, at spændingen minus 6,59 volt rører sig nærmest ikke, mens at strømmen bare vokser deroppe af. Og hvis jeg fortsatte med at skrue ned for spændingen, altså gør den mere negativ, jamen så ville jeg blot se, at strømmen stiger og stiger, og at der sker ikke noget med selve diodespændingen. Og det er det, vi i eksempel 8a og 8b fra lektion 20 jo ganske smart udnytter til at lave en spændingsstabilisator til en forsyning.